Skete det? Ja! Så var det. Hvad er det, var det? Hele! Nej, jeg gider ikke spille med det. Jeg gider ikke spille med det. Nå, op. Ja, så gik Ej. så... Oh my god, der fik jeg sådan en jumpscare. Hvor er du? Du giver altid mig et chok. Jeg har fuldstændig glemt det. Ej, så smækker han. Fuck for grineren. Ja. Fik du et chok? Ja. Er du okay? Ja. Vent lige, vi kan putte ting i Fines backpack, vent lige. Ej, hold lige kæft. If I say yes, will you take me with you? Yes. Jeg kan ikke komme derop med den her taske. Det er god. Hjælp! Så vil jeg... Nej! Fint! Jeg holder op. Vent, løb, kom op. Fint! Fint, bare stå her, bare så stille her, Kom. Ja, fedt. Altså, hvordan er de Fuck. bunker bare lige nu? Fuck. Fint, du kan ikke. Det er god. Fint. Nej. Kom nu. Den er farlig, den her. Nej. Prøv at se, hvad jeg har på. Skriver du til? Ja. Yay. Præcis. Alright, Tanglewood. Yes. Tangle this wood. Nej, jeg Kan fik... maxe 2, man kan maxe 2. Nej, men man kan maxe 2. Assalamu alaikum, bitches! Time to wake the fuck up! Nej, fordi nu gider den jo ikke at hunte os, fordi vores sanity er så høj. Oh, you dead, Fie. Hvorfor går den efter mig, den banshee? What? Hvor du? Jeg... I'm dying. Jeg blev bare kvalt. Oh my god. Sander? Din mikrofon virker ikke. Hello. Sorry. Er det her? Har kun trykt lige B. Min mom, at vi skal give ham en ny mikrofon. Kom herned til mig i kælderen! Kom herned til mig. Hina, ma. Er det en af de der, hvor man måske skal være alene i rummet? Prøv lige at blive herinde en af... Oh, hell nah. Fuck y'all. Hello, ghost. Nej, det var dig. Kigger efter dig.
Bag dig, fint. Hvad fuck er det der? Ja, det nej. Oh my god. Okay. Ja, okay. Nå, han så vi alle sammen er døde. Prøv at se hans ansigt. Hvad fanden er det her? Nu får jeg bare for lystig. Oh my god. Ej. What the fuck? Stop. Jeg skal have de der strength. Du har sgu da ikke taget en stemme, hvad snakker du om? Jeg tog en stak, og jeg gjorde. Var du klam, Fie? Jeg tog sgu da... Wow. Det var fucked up, det der. Åh, Fuck, hun blev på. Nico, må jeg lige snakke med dig? Harbo, gå lige derover. Kom, fint. Nico, jeg skal lige snakke med Nico herovre. Nico, kom lige. Lige der. Nico, jeg skal lige snakke med dig. Så vil du passe på. Fint. Ja. Bliv lige derovre. Nico. Giv mig din gun. Harbo har den. Begge to. Ja. Ej, seriøst. Ja. Oh my god. Fuck, hvor er det surt, mand. Det gik så godt.